Kære alle. Jeg står her i dag for at fremføre en oprigtig undskyldning for mine handlinger. Jeg har udvist en adfærd, der med rette kan beskrives som skamfuld. Både over for mine forældre og min skole. Det er med stor beklagelse, at jeg i dag må erkende mit ansvar i denne sag. Det er alvorligt og uacceptabelt, at jeg har taget hæftemæssigt fra skolen. Også selvom det var i meget begrænset mængde, og uden at det umiddelbart kunne ses på billeder, som hænger på væggene. Mine venner og jeg handlede uden omtanke. Og vi forstår nu fuldt ud, at dette ikke blot er en brud på reglerne, men også en tillidskrise i det fællesskab, vi er en del af. Det er indlysende, at dette skal tages med størst mulige alvor, især i lyset af den øvrige uro og vold, der kan forekomme i skolemiljøet. Derfor anerkender jeg i dag, at skolens beslutning om at informere vores forældre og tildele os eftersætning var fuldt berettiget. Jeg vil personligt reflektere over, hvad der kan have ført til den hændelse, og jeg ønsker at understrege, at vores frygt for at opholde os på skolegården sandsynligvis ikke bør ses som en undskyldning for vores handlinger. Vi er oprigtigt tankenemlige for muligheden for at fremføre denne undskyldning, og vi håber, at vi med dette skridt kan lægge sagen bag os, og i stedet se fremad med nye muligheder og fornyet ansvarsfølelse. Tak for jeres tid, og for at I lyttede.